Rasmus. Rasmus. Du sparker. Nu kommer din hånd. Der. Kan du mærke det? Ja. Jeg forstår det sgu. Jeg forstår ikke, altså, den er der jo bare, den der mave, den er ikke... Man kan jo ikke snakke med den, man kan ikke, altså, det er jo bare en mave. Men tænker du ikke, at der er, altså, at fosteret har et liv, altså at der er et væsen inde i? Men jeg kan jo ikke mærke, jeg kan jo ikke se det, jeg kan ikke mærke det. Hvorfor kan du ikke det? Jamen, det ved jeg ikke. Det er volapyk, det er. Hej. Godt at se dig. Det er dejligt, at du kom. Ja, men det er dejligt. Du er også, du mærker det også, gør du ikke det? Jo, helt klart. Der er spændende nogle gang igen. Når vi kommer på barsel, så skal vi bare rigtig gå herhjemme og Jeg skal lige mærke jer. Ej! Kan du mærke det? Ja. Der er der virkelig gang i det. Kan du mærke din fod? For jeg synes, det kan være svært. Nej, men det ved jeg ikke. Det er sådan lidt svært at vide, hvad der er. Ja, hvad der er hvad? Ja, Måske bliver det tydeligere nu. det tror jeg også helt sikkert. Det siger de jo også. Det er jo klart, at du ikke er med i det. Du giver dig overhovedet ikke tid. Jeg forstår det virkelig ikke. Det er bare svært. Helt ærligt. Du har selv set hende med dine egne øjne. Der er hun. Det er din datter. Altså, du gør jo ingenting for at være en del af det. Hvad med at få nogle gardiner op, så vi kunne begynde at indrette det lidt, så vi kunne gøre det et hjem til hende. Forstår det nu. Du skal være far for fanden. Jeg kan jo se, der er en mave. Jeg kan mærke, der er en mave, men jeg kan ikke mærke, der er noget i maven, som er levende og som skal ud og ændre mit liv og Sus liv. For det der til at tvivle på dig selv, sådan, når de nævner som far, at du ikke kan sætte dig ind i det? Man kan jo godt tænke, at hvis man ikke kan få en kontakt til barnet, altså, hvordan skal man så kunne være en far for barnet, hvis man ikke kan mærke det? Hvis man ikke ved, det findes. Altså. Det er jo vigtigt at snakke med magen. Hallo? Hallo? Hvad er dig? Hej. Jeg hedder Rasmus, og jeg skal være din far. Jeg er din far.